Der var flag her, der og alle vegne, da det nordvestligste hjørne af landet i dag fik fornemt besøg. Det skete i forbindelse med, at der fra mandag er World Cup-stævne i windsurfing i Klitmøller, som også går under navnet Cold Hawaii. Søndag var flaget hejst hos Tore Torkel Hansen, som bor ved Vandet Sø i Thy. Vi får jo fint besøg. Kronprinsen kommer og skal surfe op på søen, og vi holder meget af de kongelige. Vi vender tilbage til parret ved Vandet Sø, men først et smut til Klitmøller, som står på den anden ende. Her er kronprinsen protektor for et World Cup-stævne i windsurfing. Jamen, jeg tog det er altid. Det er helt sikkert. Han er da hjertelig velkommen. Det er da en kompliment for byen, at han kommer herop. Det er sådan en bitte hul, som Klitmøller sådan set er. Jeg synes, det er altid, at han kommer. Helt sikkert. Det trækker en masse dejlige mennesker til byen, for det trænger vi til herovre. Det er jo ikke hver dag, at man får sådan et royalt besøg her i byen. Og slet ikke som surfer, der er det overhovedet ikke noget, vi ser. Så det er spændende. Tilbage hos Tore Torkel Hansen. Nu i parrets båd på Vandet Sø, hvor kronprinsen skal surfe sammen med lokale unge. Næsten yderst røde, der er ham bagved nu. Det er Wellington. Mener du, det er ham, der er allerforrest? Ja, det er ham, der er aller yderst nu. Ja, det kærer dem til. Ja, så er det ikke. Det er ham, der sejler meget stærkt ud af. Du kan se, alle de journalister der, de følger der, de to der. Vi siger tak for sejlturen og følger i hælene på kronprinsen til Klitmøller, der ligger 10 km vestpå. Der kommer nakken Men hvis nu han kommer derop fra, og så skal den vej ned, så tror jeg lige kan få et glimt af ham. Ja, det vil jeg glæde mig til. Og her er han så. Ham de alle sammen har ventet så spændt på. Det her med surfing er det sådan noget, de har fået smag på. Og, det kunne man godt sige, men jeg føler mig måske der lidt på efterårets siden af min karriere der. Så vil jeg hellere bruge tid at motivere mine børn til måske at komme afsted. Kunne du tænke dig at prøve herude? Hvis jeg kunne surfe, så ville jeg bestemt stå derude. Windsurf i hvert fald. Wavesurfing tror jeg mere på, at jeg kan komme i betragtning herude. Super. Pressen brændte måske inde med nogle spørgsmål, men Grete Have, hun fik trykket ham i hånden. Ja, den skal jo ikke vaske sådan lige forløbig. Jeg har det vældig godt, men jeg tror, min datter har det bedre. Hun er helt vild med.